Jeg har jo nogle predictions først. Ja, skal vi tage dem først? Vi kigger på nogle predictions. Og så lukke af for Premier League. Ja, skøre de. Så ja, men damer og herrer, som I ved, og det er faktisk en tid, som vi har lavet det sidst, vi plejer at have et indslag, hvor vi hver især predicter tre forskellige ting, der skal ske i løbet af en kommende periode. Den periode, den satte vi efter VM, og den skulle slutte nu her, hvor der kom landsholdspause sidst i marts, og den er officielt kommet. Så derfor skal vi starte med at kigge tilbage på vores tre tidlige predictions, se, were we wrong, were we right? Lad os gøre og, det, fordi vi er altid næsten rigtige. Ja, ja det er helt sikkert. Nogle gange. Ja, nogle gange. Ja. Men ja. Jeg har tre værre. Præcis. Vi kan lige starte med at kigge på vores seneste. Det er vores gamle predictions. Ja. Jeg er tilfreds, faktisk. Er du det? Jeg ved ikke, når jeg sådan lige nu, for jeg kan ikke huske, hvad status var dengang. Jeg ved ikke, om jeg har fedtspillet den. Okay. Men jeg har... Jeg er... Altså, jeg er også tilfreds, men det er på andre punkter. Okay. Ja. Ja. Fordi den ikke gik hjem, I guess. Ja. Ja. Skal jeg tage min første, så giver det mening. Kør med. Okay. Fordi jeg har nemlig skrevet, at til marts, der ligger Arsenal nummer 2, men med max 1 point bag City. Mm. Det var, altså... Det var næsten noget, jeg tror, Arsenal fans havde solgt den for tilbage, fordi Gabriel Jesus var blevet skadet. 5 point foran der, men uden en angriber. Ja, præcis. Og skulle spille med Eddie Nketiah i 2-3 måneder. Ja. Og vi er stadig 5 point, teknisk set 8 point foran nu. Ja. Altså sådan, det, jeg synes, det er helt crazy, hvor imponerende, altså, det er imponerende Arsenal, synes jeg. Det er ikke til at forstå. Intet mindre end imponerende. Inden landsholdspause med 5 point foran og stadig 5 point, 8 point foran. Det må man bare tage hatten af for. Så først fik jeg forkert, men jeg klarer ikke. Nej. Ej, det forstår jeg. Well, jeg kan hoppe videre til en, jeg også fik forkert. Her var det med ønsketænkning måske. Jeg havde faktisk predicted, at Chelsea ville være tilbage i top 4. Bro. Ja, vi var ikke engang tæt på. Vi var legit ikke. Jeg har ikke engang været at snuse. Nej, er det vildt hele vejen? Jeg lavede jo den her lige efter... Jeg lavede den lige efter VM, hvor jeg tænkte, okay, nu har vi lige Potter fået lidt tid til at arbejde med The Boys. Mm. Så går vi bare ind i januar, hvor vi bare har lige der stats med sådan, februar scorer vi et enkelt mål, og vi har ikke vundet en kamp i 14 kampe, eller fuck det, altså ej, men det var helt væk. Altså og igen, det kan godt være, at vi lige fandt en lille smule form i det sidste, så smed vi den så alligevel mod Everton, men vi var jo, vi gik i nærheden. Altså du var ikke engang altså, tæt på at gå hjem, den her. Nej. Virkelig shit. Så. Det er der, jeg er lidt uforstående over for min. Okay. Fordi hvis den var sådan helt dum, så tænker I har sagt, what the fuck-agtigt. Ja. At den er for fedt spillet. Så jeg ved ikke, hvad status var dengang. Jeg havde United i top 4. Oh. Og siden jeg har den, jeg plejer sjældent at fedt spille. Ja. Ret meget. Ja. Men jeg ved simpelthen ikke, hvor United har lagt på det her tidspunkt. Og jeg ved ikke, jeg går ikke ud fra, at jeg har ment Newcastle United, eller sådan, for så har jeg skrevet Newcastle. Ja, præcis. Og, men jeg ved ikke, om det kan være, at jeg har skrevet United ikke top 4, men det står der ikke. Der står United top 4. What the fuck? Og jeg kan sjovt nok ikke huske, at jeg har skrevet det. Okay, det er faktisk... For jeg føler ikke, United har været i far for top 4 til jeg at starte huske, med. Jamen, jeg kan huske der tilbage, der lavede vi jo podcasten, hvor jeg jo sagde, at jeg havde skiftet mening, og jeg mente, United ikke er i top 4, men det går Liverpool. No. Så jeg ved ikke, om de har været igennem et eller andet på det tidspunkt. Det kan godt være, de har lagt side om side med Liverpool. Nej, I don't know. Ja. Det kan jeg sgu ikke huske. Men prøv at kigge United's resultater der omkring i hvert fald. Altså på det tidspunkt... Nej, det giver... Det kan jeg ikke lige se, hvor du har den fra, fordi på det tidspunkt... Altså, jeg har svaret det rigtigt. Ja. Wow. Men der har United... Det skal jeg. Altså, de vandt over West Ham. Tab godt nok til Aston Villa. Okay, fandme, slår Fulham. Slår... Nottingham Forest. Men de lå selvfølgelig langt nede, men jeg kan ikke huske, hvornår fanden de har lavet sådan en comeback-ish. Som trykker form de sidste 10 kampe, så er de jo stadig femmer. Jamen, de trykker 15 kampe, så er de treer. Det er fandme, at jeg kan bare fedt spille den. Det er faktisk vildt fedt spille den. Jeg skulle bare have sagt Arsenal top 4. Hey, tydeligvis. Nej, jeg ved ikke, om det er også derfor, jeg er sådan lidt usikker på den, men det står der. Jeg kan ikke huske, at jeg har sagt det, men det står der. Ja, det er fint. Vi giver dig et kvart point. Fair play. Flot lavet, Jackie. Ja, min næste prediction er, at Haaland scorer et mål. Det er flot, Chris. Damn. Well, Matt, hvor du har på din næste? Behøver jeg at tage min næste? Ja, Matt. Ja. Nå, min næste, det er, at United har hentet Gakpo og har scoret minimum 3 Premier League-mål. Oh, damn. Ja. Yeah. Det er faktisk rigtigt, for det var vitterligt en kort tid efter, at så henter Liverpool Gakpo, og så var vi sådan lidt, jo, come again, bro. Ja, men altså... Kunne du ikke bare have sagt, at Gakpo scorer 3 Premier League? Det har han ikke engang gjort, han. Jo, jeg tror, han har scoret... Han scorede mod... Han scorede 2 mod United, ironisk nok. Ja, så scorede han mod Newcastle. Ja. Gør han ikke? Så det er 3. Nej, ja, for. Damn. Du får over. Han har scoret 4 mål. Damn. Okay. Så altså, halv point. Ja, det er færdigt, du får den. Flot, lad mig. Hey. Ja,
Jamen, jeg kan hoppe videre til en, der faktisk jeg også projekter til at score mål. Jeg havde, at Julian Alvarez ville score minimum 6 mål. Fordi jeg tænkte, at Haaland ville blive skadet. Julian Alvarez kommer ind. Well, Haaland blev ikke skadet, og Julian Alvarez kommer ikke ind. Det er faktisk imponerende, at jeg ikke har været så meget skadet. Ja, præcis. Det må man bare tage den af for jo. Ja. Julian Alvarez scorede, hvad jeg kunne sætte mig frem til, så har han scoret 2 Premier League-mål. Så jeg var en tredjedel. Af vejen. Ja, nice cross. Det var ikke særlig godt. Well, en, der har scoret 6 Premier League mål siden VM, tror jeg, er Mohamed Salah. Ja. Som jeg havde til at være topscorer i perioden, og det har så været cirka efter VM til nu. Ja. Der var selvfølgelig andre, der havde andre planer. Haaland og Rashford, de valgte at ødelægge den. Jeg tror, Haaland han havde 10, og Rashford nok ikke langt fra. Nej. Så ja, den fik jeg ikke helt rigtigt, desværre. Jeg tænkte, så kommer lige, Salah har haft den der pause til VM, kører bare på, bang. Han er finished. Desværre. Fair. Ja. Ja. Kom igen. Den sidste, jeg har, der har jeg jo misforstået det konceptet her. Fordi ellers havde jeg jo ikke taget den. Selvfølgelig ikke. Jeg tror, vi talte Europa League med. Fordi jeg har skrevet, at der minimum bliver scoret et mål fra egen banehalvdel. Men det var faktisk teknisk set ikke egen. Nej, men det er sådan. Så jeg har skrevet, ja, der skulle blive scoret et mål fra midtbanen, siger jeg. Ivan Toney var tæt på et tidspunkt. Ja. Ja. Skud lige op i. Jeg vil også sige, Fabio Vieira kunne godt have skudt mod Aston Villa, i stedet for afleveren til Martinelli. Ja. Det var lidt egoistisk, men sådan er det. Den havde altså været god at få ret på, men... Ja, den havde næsten givet 2 point. Ja. Nå, sådan er det. Ja. Jeg havde predicted, at min sidste prediction var, at Arsenal ville være ubesejret i perioden. I tabte til City, og I tabte til Everton. Det er sygt, også predicted til at være ubesejret. Ja, jeg tænker også, den City, den... Det havde også været nede, hvis jeg faktisk havde fået point mod City, og så havde jeg bare smidt den til fucking Everton. Ja. Så havde jeg faktisk været pissed. Men ja, den gik heller ikke hjem, så jeg var 0-3. Men min gik hjem den sidste. Ja, okay. Tak for det, Cross. Jeg havde, at der skulle komme minimum en trend for 52 millioner pund. Oh. Og der valgte de at købe både Enzo og Mokalo Mudrik. We got you, bro. For 100 millioner pund. Ja, det var easy. Så, ja, jeg tror, var det de to eneste trend, var over 50 mil? Fordi Casado skiftede jo ikke. Og Gakpo var 37, Trossard var 21, Jorginho 10. Vekhorst var gratis. Det var bare lån. Sæt hvis lån, ja. Er Vekhorst også lån? Ja, han er bare lån, ja. Mener jeg. I Burnley. Ja. Så jeg tror, det er det eneste transfer, der kommer over 50 mil. Men der kom nogen. Ja. Så jeg fik 2-3. Got you, fam. Fair play. Ja. Well, der kommer vel også Mødtryk. Ja. Nå, det nævnte du også. Det nævnte sorry. Og så er det det. Så jeg ramte 2-3. Jamen, tillykke, JK. Men næste gang, der rammer jeg 3-3. Jeg har sat Arsenal serien i top 4. Sindssygt. Prøv at tænke, hvis du ikke får rigtigt. Jeg tror, jeg tror faktisk, vi er en kamp for at være sikret top 4 Champions League næste år. Hvilket er vildt at sige, faktisk. Ja. Ja, vi har lige så mange point nu, som vi havde sidste år. Det er faktisk vildt. Med 10 kampe tilbage. Jesus. Nå, jamen op på. 3 nye predictions fra nu af til slut af sæsonen. Det skal køre hele vejen resten af sæsonen. Så nervøs. No. Ja. Jamen. Take it away, Kraus. Skal jeg lige ud? Du får lov at starte, Kraus. Okay. Det her det er nok også en mand, vi kan snakke lidt om bagefter, når vi kommer ind i Premier League. Men Vieira er jo blevet fyret i Palace. Jeg har faktisk lavet en prediction omkring, at han overtager trænerrollen i en anden klub. En anden Premier League-klub. Okay. Ikke nogen specifik, men det kunne sagtens være West Ham. Altså en Premier League-klub. En Premier League-klub. Ja, ja. Okay. Inden sæsonen er over, der har Vieira overtaget rollen i en anden Premier League-klub. Okay. Ja, det var min første. Ja, jeg har måske et bud på en klub. Ja. Og det er netop Leicester. Ja. Jeg har Brendan Rodgers til at blive fyret, inden sæsonen er slut. Ja. Okay. Det breakings kunne man have haft sådan alle tre faser, vi havde lavet breakings på. Sådan, Brendan Rodgers bliver fyret nu. Ja. Han bliver fyret nu. Ja, det er bare vildt sted, ja. Han bare holdt hele tiden, man. Ja. Fair play. Ja, det sejler sgu også lidt Leicester. Ja, det gør det. Men er det ikke også lidt måde at gøre nu? Næh. Nej, okay. Men de vil heller ikke... Altså, det er sådan en trup, der er for dårlig eller for god til at rykke ned. Så selv en ny træner, så er det ikke sådan, du frygter, at de mister et eller andet på det. Okay. Vil jeg ikke mene. No. Så jeg har Rodgers, det bliver fyret. Well, min tredje prediction kan jeg godt tage nu, fordi det er også noget med fyret, jeg gør. Den er også lidt spicy. Den er lidt shaky. Okay. Jeg har sagt, at jeg tror, Palace det kommer til at sejle fuldstændig nu. Mm. Kunne godt rykke noget. Ja. Jeg har sat Roy Hodgson til, at han når at blive fyret eller træde af, inden sæsonen slutter. Damn. Okay. Så enten så træder han selv af, eller så bliver han fyret. Det kommer til at gå helt galt for dem. De laver bare en Watford. De kommer til at tabe kampe til højre og venstre nu. Damn. Ikke vinde nogen kampe. Sejle. Og så er det med, at de alligevel siger, get him out. Og ja, så. Altså lige nu, der er min tidlige prediction også, at Palace rykker ud næste år. Fordi det ligner ikke en klub med planer. Nej. Det, ja, så det er fair. Den er stor i hvert fald. Jeg kan lide det.
Jeg kan lide det. Okay. Jamen, anden prediction. Tilbage til min anden prediction. Der har jeg, at Brighton ender i top 6. Jeg tænker, jeg vil gerne prøve at gå med en af underdogsene. Ja. Jeg tænkte, det er en lå for mig mellem Brighton og Brentford. Så har du valgt rigtigt. Jeg tænker, at Brighton, de ser bare... De ligner bare et hold, hvad sådan lidt... Jeg kan ikke se, om de rigtig sådan skulle smide point til, udover hvis man rent faktisk møder sådan... City, Arsenal eller sådan noget, ja. For eksempel. Mm. Hvor der kan de, det kan de jo snilt leve med, og så stadig få top 6. Mm. Også fordi de har indbyrdes kampe mod deres top 6 rivaler, så jeg tror snilt, de kunne tage den. Så det er min anden prediction. Ja, altså Ivan Toney når vel også at få en karantæne, inden sæsonen slutter, gør han, ikke? Det er jo... Det synes jeg, de har snakket om. Spørgsmål, egentlig. Det er spørgsmål. Men ja, Brighton, top 6. Ja. Good shouts. Fair. Jeg kan godt sige, okay, så tager jeg min nu, som jeg synes er ret fed. Ja. Om det så sker, ved jeg ikke. Men jeg har, at alle tre nedrykker bliver fundet på sidste spillerunde. Okay. Den er egentlig god nok, ja, fordi det er rimelig close. Det er sindssygt tæt lige nu. Det bliver lidt blodbadsdag. Det håber jeg. Altså, det er sådan noget, hvis der bare overvejer, hvis der er fem hold, der kan rykke ned på sidste dagen. Det er faktisk vildt. Selv hvis det bare altså to hold er fundet. Ja. Men jeg har det alle tre, bare for ikke at få et spil overhovedet. Også bare fordi, lige nu har du, altså, du har Southampton på 23 point, sidste pladsen. Crystal Palace på 12 point, eller på 12. pladsen, 27 point. Ja. Det er fucking vanvittigt. Det er altså 8 hold. Er det 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 hold. Det er 9 hold, der er adskilt af 4 point. Det er crazy. Det er faktisk fuldstændig vanvittigt, ja. Når du tænker over det. Så jeg glæder mig. Det bliver vanvittigt. Det er sindssygt. Ja. Okay. Well, min anden prediction, det er, at jeg tror, i den her periode, der kommer sæsonsmål til at blive scoret. Okay. Så det er altså lidt... Ja. Fedt. Men jeg tror, det der bliver kåret som årsmål, eller hvad man kalder det i Premier League, det bliver scoret i den her periode. Hvem har lavet årsmål indtil videre? Der har sikkert været fucking gode mål. Jeg kan nok bare ikke huske det. Var James Ward-Prowse med Wolves i den her sæson? Så det føler jeg ikke, det var. Det var det ikke. Jeg mener, en Rashford mod Arsenal og en Saka mod United var to rigtig gode mål. Ja. Føler også, de brøgne, han har lavet et eller andet fuldstændig sindssygt. Har Rodrik også lavet et eller andet skud? Det plejer han. Ja. Trippier har sikkert også. Ja. Nå, ja, okay. Fair play. Ja. Jeg var bare også en anden, der bare havde sådan, fordi jeg føler ikke, vi har set den her sæson. Et Saksespark bliver scoret. Jo, ja. Mange af Saksespark. Det ville også kunne noget. Ja. Nå, jamen til at runde af med min sidste prediction, der har jeg, det er nok min mest fedt spil, vil jeg sige. Der har jeg, at City, de slutter sæsonen med sæsonens topscorer, altså hele Premier League, de slutter med top assister og flest clean sheets. Og lige en status på det PT, så sjovt nok fører Haaland lige PT, men han har 28 mål, tætteste Harry Kane med 21. Assist, der fører Kevin De Bruyne, han har 12. Næste, det er Saka med 9. Og clean sheets lige pisse, der fører Nick Pope og Ramsdale med 12. Jeg vil sige, Saka har 10, bare for at gøre det lidt værd for dig. Har han det? Han fik en double-double i weekenden. Nå, det er rigtigt, fordi ja, jeg tog det her billede, inden jeg skal mod Palace. Ja, okay, så Saka på 10, den tætteste. Og så clean sheets fører Nick Pope og Ramsdale, de har 12 hver. Ederson ligger på 10. Okay. Yes. Sure. Kan lade sig gøre. Kan lade sig gøre. Kan, thanks. Lad os gøre. Ja. Min sidste, ja. Det er, at i perioden fra nu af til slutningen af sæsonen, scorer Rashford flere mål end Haaland. Okay. Okay. Så det bliver lidt et tæt race der. Ja. Har selvfølgelig begge to fantasy, så. Jeg holder øje hver uge alligevel, ja, så det er fint. Ja. Wow. Nå, min sidste. Jeg vil gerne prøve at tisse lidt på Kraus. Så jeg har valgt at sige, at i den her periode kommer Gabriel, forspiller for Arsenal, til at score flere mål end Mudryk i Premier League. Ja. Færre. Færre, Mads. Skal bare lige. Ja, det er i orden. Skal bare lige se. Det, den får du da. Fair play. Jeg kan lide det. Jeg var faktisk også en prediction, der hedder, at jeg tror, Mudryk, han kommer nok til at løbe på assist. Jeg tror ikke, han kommer til at score i Premier League resten af sæsonen. Hvem scorer? Okay, så... Well, det var sjovt at lave sådan en... Ja, det er også det. Det, det gør han jo ikke engang. Det var sjovt at lave sådan en... Hvem altså med Anthony, Mudryk og sådan noget. Det prøver jeg jo i... I efteråret der lavede jeg den der med, at... Hvad fanden var det? Det var Xhaka. Var det Xhaka, der scorede flere mål end... Havertz. Kulusevski. England. Og Sancho, tror jeg det var, ja. Ja, det går godt. Jesus. Ja. Yeah. Nå, jamen det var... Predictions vores, overstået. Predictions, lad os høre jeres grineren predictions i kommentarfeltet, og med det... Er vi done?